Den 26. august var der temadag om pelsning i Herning. Lige omkring 760 avlere var mødt op i hallen, hvor 24 udstillere demonstrerede deres maskiner for at se nyheder, få inspiration og møde hinanden. Det her temadag, det omhandler pelsning, og det omhandler alle de maskiner, som avlerne kan købe til at klare deres daglige drift på deres farm. Det vil sige, at de fleste danske avlere, de besøger den her udstilling, og de kommer rundt og snakker med dem, der sælger maskinerne. De ser, hvad de kan. Vi laver kun, tøranlæg og det, der tilbehør til tøranlæg og de maskiner. Så vi har lavet en ny vandstryger, som er til de mindre farme, som er en enkel og simpel, hvad vi kalder plug and play, hvor du bare kobler strøm og vand til, og så et afløb, og så er maskinen klar til brug. Nu, vi sælger vores produkter igennem forhandlere, og vi har godt som ingenting tilbage. Så det er mere socialt, vi står her. Så har vi af nyheder en ny skraberulle med i år, som er ganske glimrende til at skrabe skin. Der har jo været en masse problemstillinger med fedt udtræk, som vi får videre over fra huset af. Så der har vi gjort nogle nye tiltag med skrabruller og nye udformninger. Så det forventer vi også en hel masse af i år. Hvis vi snakker problemer i pelsningen, nok det eneste rigtige problem, vi har, det er fedtudtræk. Det handler om, det er lagerfastheden i skindene. Det vil sige, at skindene skal kunne holde længere end indleveringsdatoen på Copenhagen Føde, for der er de fleste skind flotte og nypelsede. Nej, de skal kunne holde helt frem til juniaktionen, septemberaktionen, uden at få fedtudtræk. Så det er det, vores arbejde går på, det er at sikre, at processen bliver udført så godt, at skindene kan holde hele vejen igennem. Avlerne er opmærksom på fedtproblematikken, men det er ikke den eneste grund til, at de kommer. For jeg tager herned for at se, om der var nogle nyheder i dag. Og altså i mest pelsningen, at vi skulle se efter, når der var nogle nye maskiner og sådan noget. Jeg har en lille pelseri sammen med en af mine kollegaer, og så har vi taget vores medarbejdere med hernede i dag, så de også kunne se det. Vi har ikke haft dem med hernede før, så det var også lidt for, at det skulle være spændende for dem. Jamen, vi plejer altid at komme hernede, når det er temadag, og vi vil gerne følge med i og se, hvad udviklingen er, og hvordan det sker inden for maskinerne. Vi har så købt den nye skrabemaskine, som vi skal have gang i her til den kommende pelssæson, så vi skal jo lige ned og tjekke ud, at den nu også gør arbejde godt nok. Simpelthen for at følge med, hvad der er nyheder og træffe kollegaer og se, hvad der sker i branchen. Så er det også lidt socialt i det, vi kommer og møder nogle af vores kollegaer og får en god snak om. Ja. Og netop det sociale er måske lige så vigtigt som nye maskiner eller fedtede skind for dem, der tager på temadag. Vi er jo lidt sociale mennesker som pelsdavle. Vi kan godt lide at mødes og få en god snak. Så hvis vi kun må mødes en gang om året til det hele, det ville være ærgerligt, så skal vi selv til at arrangere noget.